GXP Gaming fra serveren. En masse bas. Han skal have noget XP. Take it. Jeg ved ikke lige hvor når Tarzan han er ved at være her. Jeg kan se han står dernede. Mads Bass vil gerne have noget XP. Han kan lige han kan tage det. Men ja. Vi står op på toppen af det hidtil største Minecraft-tårn på serveren. Og det har et centralt lyssystem, og det er pisse smart. Jeg kan lige prøve at gøre noget her. Hov, for helvede, der er forkert skrevet. Whoopsie. Og det er et centralt lyssystem, der gør, at selve tårnet lyser op. Når det bliver tændt. Og som I kan se, så er det pænt højt, og det tog mig sindssygt lang tid at lave. Det tog mig faktisk stjerne lang tid at lave. Men nu er det færdigt, og jeg kan lige prøve at tænde lyset. Det vil sige, jeg har haft et problemer med den nye Java-opdatering. Den nye Java-opdatering gør, at min computer ikke længere kan drive Minecraft. Prøv at se. Altså, min computer er rimelig hæftig, den ligger til en af de... En af de mere dyre, men simpelthen slukker jeg lys i tårnet. Men alligevel så lagger den på grund af nogle, jeg ved ikke, det er noget Java-opdatering siden 1.23. Der har min computer haft problemer med at køre det uden at lagge. I kan selv se, hvor meget belastning den er på lige nu. Det er lidt irriterende. Normalt så lægger den helt ned i bunden, også selvom jeg optager. Men jeg ved ikke lige, hvad det er, der gør det. Men nu er lyset slukket i tårnet, og så er kun nedbelysning, som er... De røde fakler herinde, alle de der lightstone, den nye sten i den nye opdatering, de er nemlig slukket. Og derfor så er der ikke noget lys i tårnet. Og nu tænder jeg hele tårnet, sådan der. Og så gør vi sådan her. Og se, så er lyset ikke tændt nu, men det kommer lige om lidt. Den skal lige nå at render det. Der kom det. Så er der lys i tårnet. Det er fedt, det er rigtig, rigtig fedt. Og så kan man lave det her. Come on, go! Se. Kan ramme. Ej! Hvis ikke det var fordi, jeg havde tre forskellige god modes på, så var jeg nok pænt død. Hvilket har selvfølgelig været pisse nederen. Men det er serveren, som er blevet opdateret nu til 1.23, som I nok kan se med de nye træer. Og ja, alt muligt. Altså, spawntræerne er stadig de gamle slags træer. Jeg kan få noget XP. Det er ikke det værste, man kan spamme folk med XP ops. Eller jeg ved ikke engang, hvor meget XP sådan en enkelt en her giver. Altså... Det er de nye ting. Jeg har vist jer en opdateringsvideo, hvor jeg viser jer, hvad der er af nye ting. Blandt andet den her dejlige flaske, som giver XP, når den rammer jorden. Hvor mange timer på... De her gik, det er jo rent crazy. Det stav oven. Altså til ved tårnet, jeg tror det tog mig 14 timer at bygge. Og nej, jeg har ikke optaget det. Det kan jeg virkelig ikke. Men jeg har ikke brugt World Edit til at sætte sektioner oven på hinanden. Jeg har lavet hele lortet manuelt. Og det har taget en helvedes tid. Og hvis ikke jeg har haft min gode ven Nikolaj ved min side, så jeg sgu godt nok ikke kunne gøre det her. Min kærestes 5-årige søn sidder her og siger, at det er godt nok sejt. Ja, mange tak da. Men jo, det er vores server, som den stadig ser ud. Der er ikke så mange nye ting, udover de nye opdateringer og det her... Giant-tårn her. Tarzan der. Take it. You like it. Spammer ham bare med XP. Det er en af dem, der har doneret til vores server, hedder Rasmus. Han er simpelthen, altså, han er awesome, han er mega flink fyr. Ej, nu kalder alle på mig. Ja, hvad sker der, mand? Jumper lige ned her. Regnvejr er lidt mere, et bedre skær. Det her giver regnvejr et lidt bedre skær. V-E-A-T-H-E-R. Take it!
Nej, jeg sælger ikke potions engang til Mads. Det jeg ved ikke, hvordan man laver dem. Jeg går ud fra, at man crafter dem egentlig, men jeg er egentlig ikke sikker. Gex, kan du hjælpe mig med mit hus? Og kan jeg få mad, fordi jeg har kun et liv, og mit hus er meget. Hvem er det, der skal have hjælp? TPC... Ej, for helvede. Hvad er der, han hedder? Hvad er der, han hedder? CAX, ZAX, okay. Hvor er han henne? Skulle han have det en lille bitte smule mad? Det her, det gør jeg ikke normalt. Hvis folk de virkelig ved at skide i bukserne, så kan de godt få lidt mad. Jacob. Ah, for helvede, jeg glemmer at skrive kommandoen ordentligt, når jeg optager. Når jeg skal snakke, tænk på at skrive, Gex, er der noget, man kan gøre for at blive admin? Nej. TP, hvad var det, han hed? Jack? Jacob? Nå, han er måske, okay, han er, ved du, hvordan man deler kister? Nej, ikke lige pt. Vi har en masse plugins, der er blevet lavet om, hvilket gør, at der er mange plugins, der ikke virker mere. Heldigvis så virker vores hacks plugins stadigvæk. Så hvis nogen der prøver at grief eller hack eller andet, så bliver det bandet. TP. Men hvad fanden, han er ikke på med TP's? Nå, han er nede til 1000. TP vil lige back. Hvordan blev jeg admin? Jeg fyldte 21 og gjorde en masse gode ting for andre brugere, inden jeg blev admin. Når han ser den her film, hvis han ser den her film, så ved han hvorfor. Fordi at pluginsen ikke virker mere. Før i tiden kunne man godt taste ind, så man kunne bruge begge to. Det kan man sikkert også stadig. Det er bare et andet plugin nu. Og det skal opdateres. Så jeg ved ikke, altså, jeg ved ikke, hvornår det kommer til at fungere. Det er ligesom med portalerne i Spawn. De virker heller ikke pt. På grund af, at opdateringen er kommet. Og de fleste plugins ikke er noget opdateret endnu. Men som sagt, så har Tara, han har jo han har doneret til serveren. Så han har simpelthen fået... Vi har været så flinke, vi har plantet et giant tree lige i hans have. Han vil gerne have det, der er der. Og jeg synes eddermame, det er fedt, det her Pelle, han har bækket sig sammen. Og nej, jeg vil ikke sige, hvor det ligger henne. Det ligger langt væk fra sporen. Jeg tror faktisk, det ligger 100% langt væk fra sporen. Altså, det ligger fuldstændig på den modsatte side af mappet. Og igen, det er smukt. Så han har eget stil. Ja, han bygger med stil, vil jeg sige. Jeg ved ikke heller, hvad hans mining level er i. Hvad er dit mining level i? Han miner sindssygt meget. Han har jævnet alt det her ud med en håndskål. Gex, hvordan kommer man ind i mobarena i MAJ? Tryk på jernblokken. Men ja, han bygger virkelig sejt, og han bruger ikke World Edit. Det kan vi heller ikke. Står Satar, hvor langt han var? Nej, det gjorde han ikke. Han har ikke svaret. Han er nok AFK. Men jeg har jo efterladt hemmelige rum, og der er nogle af dem, der er blevet fundet. Og de fandt sgu nok ud af, at der var en lille fælde, eller to. Det havde gjort, det var, at jeg havde lavet, på det tidlige, jeg havde lavet en diamond blok. Og på bagsiden af den, der havde sat en fakkel. Så når du minede diamond blokken, så... Ja, så røg fakkelen af, og så deaktiverede man et redstone trail, som kom ind i en konverter, og den konverter lavede om til et minussignal, og når det sådan blev afbrudt, så blev det til et plussignal, og så var der en helvede bunke TNT i den anden ende, og så kunne de sgu altid lære det. Sådan er det, når man er nære og prøver at give ting og sager. Men som sagt, det er level 255, og det er et awesome tårn. Det tog mig 14 timer at lave cirka, og jeg synes, det er så fedt. Er der et max level man kan få? Nej. Man kan komme op i højt. Det er fordi vi har sådan et plugin der gør her på serveren, at vi kommer i mining skills. Hvis du miner meget, hvis du farmer meget, hvis du graver meget, så kommer du i et højere level.
Okay, nu skal jeg måske lige slå game mode fra. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg lige kan vise jer det. Om jeg kan se, hvornår mit level stiger. Fordi nu er jeg ret højt level selv. Oh, der! Excavation scale increased to level 151. Og det er ikke blevet højere, det er fordi jeg er admin, så jeg behøver egentlig ikke bruge det til noget. Jeg træner det en gang imellem, så tager jeg et random sted hen, og så graver jeg bare løs. Altså, fuldstændig sindssygt. Flyv for helvede. Så går jeg helt amok. Det er resterne af et hul efter en maskine, jeg havde lavet på et tidspunkt, der bare gravede nedad. Det var sådan en automatisk mining. Det var rimelig fed. Altså, jeg ændrede det lige været. Jeg skulle meget gerne komme sol lige om et sekund. Vup til. Men her kan I se tårnet. Det her er det gamle tårn. Det her det er det tidligere sky level. Og det der, det er det nye sky level. så kan I ligesom se, hvor sindssygt højere man kan bygge nu. Jeg synes, det der tårn derovre, som jeg har fået rigtig, rigtig mange... for helvede. Jeg har fået rigtig, rigtig mange gode feedbacks på det tårn, fordi det er også, altså, I kan godt se det også. Og jeg er blevet inspireret af Saints Row 3. De laver fede tårne i deres spil, og så tænker jeg, så laver jeg sgu noget, der minder lidt om det. Og det gør de her også, i og med, at det er lavet det der... Det der mønster på siden. Afstivningen, der skal holde det sammen. Jeg ved egentlig ikke, hvordan man skriver skills. Nej, det tror jeg ikke, det virker. Det burde det egentlig gøre. Jeg har aldrig rigtig brugt den, så jeg ved egentlig ikke, om det virker. Det var bare stats... aldrig brugt det. Ja. Men jeg håber, I har fået hentet det der FOV, og jeg fandt også ud af, efter jeg slog mit spil over til engelsk, så fandt jeg ud af en ting. Hvis jeg går ind i options, så står der faktisk FOV. Det hedder bare synsfelt på dansk. Men her kan I sætte det. Done. Der kan man sætte det, hvis I gerne vil have en bedre synsvinkel på det her. Ligesom med FOV-programmet til Modern Warfare. Det virker på nøjagtig samme måde. Det er bare indkodet selve Minecraft-spillet, at man kan sætte sin FOV, alt efter som man har lyst til. Men jeg har lige plantet et jungletræ her, fordi jungletræer er freaking awesome. Især jungle biomes og sådan noget. Det er nice. Og det er også det eneste træ, som spawner direkte med leaves på det, eller med det her pose. Og det er jo fedt noget. Ja, han er. Det er så nice. Jeg ved ikke, om det er mig, de tænker, snakker om lige nu. Altså, det er fucked up fedt, det her. Jeg prøver lige at se, om jeg kan... købe mad med noget... købe mad ved noget højt lava. Eller helt lava, eller hvad fanden skal stå. Jeg ved ikke lige, hvad det skal betyde. Vupti! Så jeg også lige, hvordan man planter et ordentligt træ. Det er jo nice. Det er rigtig nice. Hvad står det her? Så er nok ikke, så du er admin, ja. Hvem var der spurgte? Det var Jonathan, der havde skrevet noget. Nej, han har ikke skrevet noget, nå. Kan vi vide, om det er sådan en griefer til Jona? Hvad laver I? Er I crime writer, eller hvad? Hvad skriver Jack? Hvor er du, Jonathan? Han er lige der. Det skal jeg hjælpe. Og det er et nyt fort, der blev lavet. Det havde jeg ikke set før. Endnu et dejligt server build. Det er nice. Jeg kan have en græsblok. Det må jeg godt få. Sådan der. Så kan de plante græs. Jamen jeg ved godt, jeg er den bedste. Det er derfor, jeg er admin. Det er derfor, jeg er gud-admin. Gud. Altså OP. Operatør. Der står heller ikke noget foran mit navn, lige PT. Hvilket er lidt nederen. Men det er fordi, at det plugin, der gjorde, der stod noget... ja. Det står der ikke mere. Oh my god, der er blevet minet her. Er du sindssyg, mand? Jeg kan godt se, hvor de har fået alt det cobblestone til deres hus fra. Det er blevet... bare blevet slagtet for det der. Og så er deres mine, der bare går derned af, mand. Det er nice. Det er virkelig nice. Jeg kan godt lide fed byggestil. Ej, hvor hyggeligt. En lille ø. Og nu har han plantet græs på.
Awesome. Jeg ved bare ikke lige hvorfor det der er lavet. Det kan jeg lige fjerne for dem. Sådan der. Ej, hvor er den fed. Og så har de lavet ting på den og alt sådan noget. Gamerjog, jeg er sgu da ikke på. Der var en, der spurgte om Gamerjog. Noget Gamerjog om noget lige før, og det giver ikke rigtig mening, når han ikke er på. Til alle jer noobs derude, hvis I ikke vidste det, så når man trykker shift, så kan man se, hvem der er online på serveren. Lige pt. GXP Gaming her. Jeg beklager lidt, at min Minecraft-afsnit stoppede det pludseligt, men det er den grund, at det frøs. Som I nok kan sige, så frøs det igen. Og det er irriterende. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Jeg ved ikke, hvad den har imod mig. Det der Java-shit der. Det tog da ikke engang lang tid at komme ind i banen, hva'? Det er ikke min computer, der er noget galt med overhovedet. Det er et eller andet pis. Jeg prøver lige at løse problemet. Så der kommer ikke mere fra serveren nu her. Jeg stopper optagelsen lige om lidt. Men Gags, han smutter. Og han takker af. Okay, I have det godt alle sammen. Håber, I kunne lide afsnittet.